Når man er i Finland, skal man gøre som finnerne. Så vi hører metal. Vi er 100 km inde i vores 550 km rejse. Så vi hedder ikke hinanden endnu. Vi er nu i hvert fald halvvejs. Og det har set sådan her ud i 250 km. Sådan her. Sådan her. Det har set sådan her ud. Hold da kæft, det går lidt stærkt. Jeg tænker også på det, tror jeg. Regnbue. Der er sket noget spændende. Endelig noget andet end træer. 97 kilometer. Vi er der næsten. Regnbuen følger os til Kajali.